Hej igen alle sammen, og velkommen til Victoria. Sidste gang der blev vi færdige med en anden kampagne. Vi blev færdige med First Steps, så nu begynder vi på New Hope. Og der skal vi... Vi har fundet de sidste... Hvad kan man sige, dele af vores faldende skib. Og nu kommer den hårde del. For at komme i gang med en seriøs kolonisation af planeten, skal vi bruge en masse data fra skibets computer. Computeren vil lade os research så mere flere eller mere avancerede teknologier, og vil også give os en bedre idé af vores, hvad kan man sige, vores område. De dårlige nyheder er, at der lader til at være en stor alienbase tæt på vores skibsvrag. Fuck man, really? Så er jeg på easy til den her gang. Jeg skal tage det på normal eller hard senere hen. Så er det med easy. For lige at, ja, se hvad fanden det sker. Jeg har ikke prøvet den her kampagne før, som I kan se. Jeg er stadig kun på level 1. Så trykker play. Så må vi se hvad der sker. Ja, vi har fundet vores lille skibsvrag nede vest. Jamen, hvad er det, sagde du? Den har jeg. Anyone hear me? Our mining space is under attack. We need support. Okay, hvorhen var det? Den har jeg. Not the owner. Our location is 4672.174. I repeat, our location is 46.70 2.174. Can anyone hear me? We're trying to answer the using the radio transmitter, but the talk button is broken. Lol. You were supposed to repair this a long time ago. Smart. You just calculated that the place is more than 200 kilometers away. There's no way to get there by foot. You will have to find some other way to transport there. Yep. Fit. Here we go. Craft and build a lab. Okay. Så nu skal vi til research. Vi har vores lab der. Tik tak, tik tak. Og så skal vi til research. Vi har noget automatiseret, så vi kan få det her selv. Eller lave automatisk. Rigtig ting, der er bygget i hvert fald. Men fint, så. Lol. Virkelig er det der kul, det ligger fucking mærkeligt. Der er lige kul herude igen og smed det på. Jeg skal bare lige fordele det. Hun lægger en stak på cirka. Og nu lægger vi det sidste her over på. Okay, nu kan der ikke være med kun lige der. Vi tager lige herop, så fylder vi nok det sidste på nu. Ej, det kan ikke helt være her alle sammen. Holy shit. Først meget flot. Ej, der er kun lidt den tilbage. Fuck det. Det er slemt. Men det var der nogenlunde, eller noget af det, som jeg skal bruge det, kan jeg se. Okay. Gear. Hvad har vi her? Men vi skal have gjort, så vi kan automatisere produktionen af de røde her. Det skal vi bruge med nogle gears, altså tandhjul. Tandhjulene, de bruger selvfølgelig jern. 2 jern per styk, og så skal vi bruge kobberplader for at kunne lave dem her, science packet. Så vi tager og sætter... Ja. Det går den her vej, vi skal. Okay, der var ikke noget der. Godt. Så starter jeg faktisk bare med at tage det herovre, tænker jeg. Nej, ved du hvad, tager sgu selv det her ned. Det er der. First thing I should research is probably automation. Although things can help me as well. Yeah. Snak om det der. Nå, okay, så vi har fået en assemblingmaskine, uden rent faktisk at kunne det. Fuck for GG. Ja, næste. Jeg har de 10 der, hvis man har vist, så skal vi have noget strøm ned til den også.
Og det når vi sådan der. Perfekt. Kul. Der er rigeligt med kul. Kov. Vi kan alle sammen følge med. Det var for at splitte det op. Nå, det behøver man faktisk ikke engang, fordi det ligger kun på den ene side, så den her kan vi godt fjerne. Sådan der. Okay, nu skal vi have noget lys, for ellers kan jeg ikke se en skid. Så har vi lys. Vi kan ikke lave noget lys endnu. Det klæder meget. Men det er ikke mig, der er herovre en campaign, som ikke rigtig har været i gang selv længe. Nu skal vi til at lave nogle ting, så jeg sørger for ikke at være zoomet for langt nu, for så kan jeg ikke se noget som helst. Gør sådan der for eksempel, så hvor fanden skal jeg tænke den? Nå. Og så sørger jeg for at bruge lommelokken lidt bedre, når jeg skal pege forskellige steder, for eksempel. Jeg gør sådan der. Fejlet, det virker ikke. Hvad fanden? Jeg havde sgu en masse rødder der. Nå. Fuck det. Men lige lige ved at forske den der. Som I kan se, den arbejder meget langsomt og meget ineffektivt. Så har vi lige at finde noget mere kul heroppe igen, fordi jeg skal ikke rigtig bruge så meget kul. Resten smider vi bare herover, ikke? Der og der, og så smider vi to der, og så her. Ja, I må lige sige, hvis musikken er for høj. Så kan jeg skrue det ned til næste gang, til næste video. Men nu med bare så synes jeg, at det lyder sådan nogenlunde. Ikke for højt i hvert fald. Først, final. Use labs to research auto mobilism. Nå, ja okay, det er så biler. Det er den der. For den skal vi have alle de ting her først. Går lige lidt tid endnu. Men nu. Den er tom selvfølgelig. Så begynder vi faktisk at få automatiseret tingene her. Så vi skal have noget mere kover først. Jeg har bare det hele. Og så bliver vi bare med andre også. Der var lidt mere, jeg troede, men fuck det. Der er i hvert fald nok. Jeg kan se, at vi har en, mener du det? Det der får jo stress af ingenting. Ja. Hvor er den så? Nå, okay. Ah, på den måde. Ja. Jeg tager lige. Og faktisk to må man næsten være nok, tror jeg. Og vi skulle kun bruge dem. Den der. En af hver. Og så der, den kommer lidt senere. Vi bygger faktisk bare dem her. Vi bygger det her over. Sådan der. Og sådan der. Ja, det er godt, det er lidt skidt det her, men fuck det. Vi har nogle botter. Jeg har sgu nogen lige der. Fucking hell, det sker hele tiden, det der. Vi har også fået en output. Sådan der. Det bliver så til tandhjulene. Sådan der. Så. Så gør sådan her. Sådan der, og så skal vi have. Så det var tandhjulene, jeg gør. Så dem skal vi jo bare føre den vej, der jeg regner med. Så skal vi gerne have de der plates. Andre den der. Så får vi det her til at blive kørt over til os. Sådan der. Og det skal vi så bruge. Nej, ikke sådan der. Sådan der, siger vi. Ja, det er faktisk heller ikke. Ah, det er nok det der. Jeg har faktisk derhen, og så står den der. Så. Sådan der. Sådan der. Der med den der igen. Bum, sådan klar. Gør det der. Hvis vi vil have noget strøm. For ellers så sker der absolut ingenting. Har vi selvfølgelig en del af her. Vi sætter bare lidt strøm på her. Bum bum. Så. Vi vil lidt mere opad. Skal vi have gjort klar til at lave de røde her. Dem sætter vi op. Og så være der. Sætter dem der. Sådan to stykker.
der vil jeg med. Vi ser hvor godt det er. Ja, hvor godt det kan følge med jo. Så vi gør sådan der. Kommer det ud heromme. Kan vi altså rykke det her bånd længere op af. Kører vi den ned. Sådan der. Vi har strømser til der igen. Og så. Det vil have endnu en bånd på. Og så. Det vil lige se hvor godt det her det kan følge med. Det går op. Helt langsomt. Det går jævnt langsomt, siger man. Det er der en mere af dem der på, og så skal vi have det ført hen til laboratoriet herinde. Jeg tror faktisk... Ja, vi kører det her henad. Så... Sådan her. Altså faktisk næsten det der. Det er den der væk. Det er det grænne træ væk. Sådan der. Vi har bottlene igen. Ja. Så kan vi sætte noget research i gang. Der er lyset, så vi kan få noget lys på, mand. Lys så hurtigt som muligt. Så har vi nogle flere af de der forskningslab. Vi har den der sat på. Så. Der. Der. Så var det noget med, hvis man holder kontrollen nede, højreklikker. Nej, det var ikke sådan. Hvordan fanden var det så? Kan man ikke det her? Kan man ikke den der, det er... Øjeblik. Jeg ved, man kan. Jeg har ikke gjort det før. Der var den. Det er shift, nemlig. Okay. Holder shift nede. Højre klikker på den der. Og så venstre klikker du på den der. Så kopierer du recipe'en over. Og så er den sådan set klar. I stedet for, at du skal ind. Så du ved, lede efter den alt det der. Og tryk der. Ja, så sætter vi lige strøm på den her. Så går vi op på den anden side. Der og... Vi har ikke nogen bånd. Fucking hell. Så er vi klar med nogle bånd. Godt vej, sådan der. Og så skulle vi gerne kunne følge med til de to her. Er jeg pænt sikker på. Der. Så. Sæt den her på igen. Sådan der. Og selvfølgelig noget strøm. Sådan der. Så om noget tid skal vi så også nok til at lave noget mere. Om jeg mener. Vi har egentlig ret meget her. Han får den der ene strøm fra. Ah, han får der. Der, så derover til at... Ja, dertil. Ja. Men den er ikke sat til. Eller er den? Hvorfor fanden har de gjort det sådan? Nu står bare træder, som jeg skal strække sig til. Oh my god. Okay. For bilen skulle bruge den der, så vi tager elektronikken der igen. Vi gør bare det op. Så har vi lige og vender med at sætte det der til. Hvis så snart man sætter noget til, så begynder det allerede der at kræve mere energi, kul, damp, alt sådan noget. Vi kan ikke rigtig få mere af sådan at smelte. Ikke lige nu i hvert fald. Og... Det kan være et problem. Okay. Altså, vi behøver ikke rigtig at gøre sådan der. Jeg kan godt klare mig med at... Bare gå over og tage noget her, eller sådan... At tage noget fra båndet, du ved. Men vi kan lige tage den der væk i hvert fald. Jeg vil lige skal bare lige gøre den kortere her. Vi kan få lidt hurtigere frem. Og spare noget plads. Sådan der. Ja, det var faktisk det vi kunne gøre sådan. Jeg kan se at vi har Tangle tilbage herinde i. Den tager vi bare over med det samme. Og jeg kan også se at det bånd snart er færdigt, så... Vi får snart meget mere jern, der kommer kørende herhen af. Nu kan vi gøre den der igen. Og researchen er snart færdig igen. Bare vi fjerner med den sten her, så den ikke står i vejen. Fordi... Der er ikke meget at lave lige nu. Vi kunne måske godt bruge nogle flere labs alligevel. Måske et... Jeg tror ikke, den kan klare meget mere end en mere.
giver det hele så. Tager det tid? Den er lige blevet færdig, og så kan vi få den placeret hernede, og nu kan vi se, at... Ja, nej, det var ikke det. Ja, vi har tre fælder tilbage der. Og her begynder at blive fyldt op, det vil sige, at den her, den skal ikke lave noget nu. Ja, den må godt lige fylde den der op. Vi viser den lige om lidt. Behøver vi forsvar allerede? Jo, lad os bare få det forsket, så er det klar. Og fordi at efterhånden som det her, det begynder at køre mere og mere, så laver vi mere og mere CO2. Og så kommer det mere og mere heroppe, og så begynder de lige pludselig at angribe. Det der. Når den blinker, betyder det, at de får CO2'en. Så kan du se der. De begynder at samle en gruppe her. Efter noget tid, så sender de gruppen afsted for at angribe. Vi har forsvaret derovre. Og jeg kan se, at forsvaret har fået taget noget... Der er noget skade. Vi kan lige få det repareret. Sådan der. Vi skal selvfølgelig sørge for, at de har ammunition hele tiden. Ellers så du går helten ikke. Så vi laver noget ammunition her. Ja, men selvfølgelig bare lige halvdelen af det her oppe i. Og det der. Der er lige en hver dernede, og så gør vi sådan der. Jeg tror ikke sådan, jeg vil, men okay, lige meget. Det fungerer. Nu har vi noget forsvar derovre, og det der står en heroppe. Ja. Målbejder. Med 15 mod 15 HP. Det er egentlig ikke særlig meget. Nej, det er det faktisk ikke. Nu begynder det at stakke op her. Og nu skal jeg bare fyre det videre. Det er en robot. En kiste for enden. Sådan der. Vi har lavet strøm her, så vi håber, vi kan gøre så meget ved det. Godt. Det vil også sige, at vi holder produktionen kørende. I stedet for at det sådan står stille, så skal vi alligevel til at vente på noget senere. Hvis vi selv skal bruge noget her jo. Men ja, nu kører produktionen. Og forskningen, det har vi fået rimelig automatiseret. Så for næsten det var det for i dag. Så vi får den her sat op. Der. Botten på. Frem hen. Sådan er så der er klar til forskning lidt mere. Så den står der og er klar. Og er jo masser klar der. Lige sætte en ny forskning i gang. Lad os få en armor på. Der kan vi så se, nu går det rigtig hurtigt, for nu har vi jo fire. Vi har fire labs til at forske. Dermed så går det meget hurtigere. Vi kan faktisk godt få lavet en mere af dem her. Til at lave de røde potions og science packs. Det er faktisk. Kan vi have opgraderet her, så vi kan få submachine gun og... Ja. Bare kan få noget af det badass. Så tager vi lige noget light armor. Vi er klar til krig. Så vi får bil jo. Den var der. Og så skal vi selvfølgelig have gjort båndet lidt længere. Og det er ikke så slemt jo. Det er bare lige at gøre sådan og dreje det igen og bum. Sådan der. Jeg kan også lige gøre det med den her. Der og så. Derinde og der. Og så kører den der sådan op. Bum, så kører den. Og ja, det var jo næsten det. Så kan vi gå ind i... Hvis du trykker på P, så kan du se, hvad der bliver produceret. Produktion i minuttet. Hvis du trykker på i minut, så er det vel lidt mere stabilt. I kan se, at blodet kommer meget op og ned, fordi... Ja... Yeah. Det kommer meget an på... stabilt det kører herovre jo. Kul. Vi kan ikke se, hvad der bliver produceret, men vi kan se, hvor meget der bliver brugt. Ja, 46 minutter. Cirka. Og ja, jern. Cirka 130-140 minutter. Science packs.
Vi producerer cirka 21 minutter, men vi skal bruge cirka 25,4 minutter. Men jeg har også lige ploppet en mere på, så den skal først stabilisere sig. Det er 32. Den hopper sådan lidt mere op og ned. 33, nej, men det er 21 der. Men senere så kan vi også få like her. Sådan der. Fuck, man. Jeg var tidligere op i dag, jeg skal over på jobcenteret. Nu har jeg været ledig i en uge, jo. Men nu fanden, jeg skal nok finde et job. Men når vi får den der, så går det meget hurtigere. Men den har en hurtighed på, eller en hastighed på 0,75, så hvor den vi bruger nu, den har en hastighed på 0,5. Nej, men faktisk 0,25, men ja. Sådan cirka. Jeg skal tage det med i grænsalt. Skal vi ikke lige få en gang min mere på, og så kalde det for i dag, eller så kalde det dagen for i dag? Så den her på. Der. Vi har den op på. Sådan der. Den har vi der. Vi det rundt dertil, og så der. Lidt den der fjernet. Sådan der. Og botten på der, og så båndet. Der. Følg noget strøm. Sådan, og sådan der. Så kører det faktisk. Det er godt. Jeg vil lige få smidt de her manual ind. Så ja, så kører det. Det var faktisk det. Så klarer den dig selv indtil videre. Og ja, tak fordi du så med. Vi ses igen på fredag. Ha' en god weekend. Vi ses næste gang. Hej.